Hej og velkommen til Pokémon episode 15 af min Let's Play, og i dag skal vi tage, til Cinnabar Island, og få op ind i den her udbrændte mansion, eller hvad fanden er, hvor jeg synes, hvor er en key herinde. Jamen, hvis du ser så folk i kamper ind, så hvad er det for en Pokémon, der er herinde? En, hvad fanden hedder en Woolpix-ting? Woolpix? Det står der. Ja, okay, nice, der er en Pokémon her. Okay. Nice, en escape road. Og der er rope, en der. Rope. Rope. Lad os se, hvad der sker med den Mewtwo her, hvis vi snakker med den. Det er secret switch. Okay, pas. Nu er der... Nice, så åbner en døren. Okay, så skal vi til den Mewtwo, der er deroppe, hvis den er slet. Ja, jeg er ligesom lige i gang med en Vulpix. Jo, ja, forklar bare, hvad du skal for, pokker der også. Det kan jeg ikke huske alligevel. Au, du kan så. Jeg kan ikke engang huske, hvor du kom. Er henne, altså. Ah, der er en, der er længere til Mewtwo. Og hvis I prøver at se den. Level 100. Den har Bulk og Brick Break, Psychic og Fire Blast. Det bliver ved med en, der tænkt på den. Hvor siger du, den er Mewtwo? Er den længere op i rummet, eller er der op på trappen? Ja, og længere op i rummet, kan du ikke se, når jeg er foran dig? Nej, jeg kan kun se 2 meter foran mig, det ved du også godt. Ikke den der vej, den anden. Nej, du siger ikke. Det var ligesom en Pokeball, du holder nu værd. Jeg har ikke encountered nogen Pokémon endnu. Ja, en Rats, så var det vist. Raticate, det her. Ja. Raticate. Næh. En Ekans. Kun 033 og sådan noget, så det er jo ikke... Det er ikke noget vildt der. Shadow Puns. Og så kunne man være død. No, more bite. No, super effective. No. Skadet med sin gang. Ha ha. Dø nu, Ekans. Seriøst. Come on. Hvor finder en Paradise, så gider den ikke angribe. Gider ikke vende på det her. Oh. Nu kommer Alka sammen ud. Ikke. No, og Psybeam, og så skal jeg gerne være død. Ja. Yeah. Væk mig lige, når du er klar igen. Ja, så nu skal jeg lige forbi den træner her. Ikke, ja. Nej, en Raticate, Psybeam død. No one bruger Quick Attack, no. Lol, det skal have liv. Så bare være glad for, at den ikke brugte Hyper Fang. Ja. Altså igen, min Kasama er ikke særlig stærk, altså over, når man bliver angrebet. Men når at den angriber selv, så er den ekstremt stærk. Trick lærer den, hvad gør det? A move that tricks the food to trading. Nope. Lad det er basic, så kan jeg bruge den her, så kan jeg stjæle dit de hvis du for eksempel holder Quick Claw, så kan jeg stjæle din Quick Claw. Lol. Men det gider jeg ikke lære. Jeg er ikke en tyv. Joho, du vidste bare ikke. Jo. Så der er en arm. Go. Sker der noget heroppe? Det ved jeg ikke. Der var en dør, der åbner, så kunne jeg... Ja, det er til en Pokeball her. Skal der have protein? Åh, gå nu væk. Og så skal vi så ovenpå igen. Ja, ja. Men nej, ja, det skal vi. Og hvis vi op og trykker på endnu Mewtwo, så skulle vi nok ned igen. Der er Mewtwo også åben. Der fuck. Se, ja, der er en Grammar. Og jeg synes simpelthen ikke, at jeg er en Paralyze fisk, så de kan fjerne det. Ikke det. Det har jeg ikke, det er noget. Paralyze? At der var en Ekans, der har brugt lærer. Så er det en nice. Paralyze. Jeg prøver lige at trykke på den statue her. Jeg switch. Prøv lige at se, hvad der sker. Hvad er der nede, hvad der så lige sker. Nej, det lød som om det er heroppe. Hvad? Lød som om det var heroppe, jeg kunne i hvert fald høre et eller andet fis. Jeg tror bare det er sådan, det lyder det bare når man trykker på den. Jamen om ikke andet, så hvad hedder det? Jeg lige kigger dernede i hvert fald, om den åbner op over på den anden side eller et eller andet. Gå nu væk den Raticate der, oh my god. Væk mig lige, hvis det er dernede, så kommer jeg også lige nu. Ja, jeg kigger lige. Jeg skal gå op og sådan ned. Oh my dear days. Raticate. Flygte bare fra mig. Jeg gider ikke kæmpe imod dem. Gå nu væk. Gå nu væk. Ja, der er hernede.
Yes, yes, jeg kommer også ned, så. Eller hvad? Nej. Så bliver jeg op. In a red kit, hooray! Så prøv at kigge mig lidt rundt omkring her ovenpå. En Vulpix med. Kedeligt. Det er så altid noget, jeg har en Eevee, den er god. Den er nemlig god til at flygte. Der er i hvert fald en Pokéball heroppe, eller herude. Hernede. Ja. Ja, oh my dear lord, man. Det er jo strændt. Jeg er koffing. Koffing. Hooray. Run. Hvorfor ikke du skal have noget koffing? Nice, der har en shiny Psylocke, der kommer op til dig. Nice. Jeg lige kamp med en crime og sådan. Kør. Du skal ind, du ved også godt, jeg har view range 2 meter fra mig, altså jeg kan ikke se en skid. Ej, jeg jeg fandt noget sink. Er du gået op på højere etagen, højere op eller hvad? Nej, jeg er stadig på den etage lige ovenover. Altså første salen, nu skal det. Kør. Der var en pokeball, der har sat. Der går også en kamp der. Kom nu væk, super. Sink, yeah. Har en grow light ting. Nice. Må ikke se, om du lærer, eller? Jo. Ikke, ja. Hvad så er den på her, eller andet? Nå, det var, hvor de snakker omkring den på, hvor de finder, at de har, hvad skal man sige, at de har fundet ud af, at Mewtwo er her og sådan noget. Nej, der er calcium hernede. Hvor? Hvor hernede? Og deroppe? Ja, deroppe. Kan vi komme hernede, eller kan vi ikke? Så tror jeg, vi skal ovenpå. Altså, næste etage. Ja. Run. Sådan der. Der! Jeg laver derinde. En Growlithe. Jeg troede, at vi kunne komme den her vej, måske. Hvordan er du kommet derind? Ja, hvor jeg står? Ja. Der er ikke nogen dør ved mig. Der er en dør ved mig. Har du trykket på Mewtwo-statuen igen? Ja. Nu tænker jeg, at jeg også tager nice, jeg skal fange den her Growlithe her 2 sekunder. Næh. Lad os se, hvilken på, skal vi bruge. Blastøj er så måske lidt overkill. Ja, jeg tænker også, jeg bruger min Raichu, så bruger jeg et eller andet cut eller sådan noget. Jeg holder den, bruger takedown. Takedown, the fuck. Takedown. Slam. Takedown, den skader dig, skader den til en lille smule. Ja. Bowball. Master Ball. Ultra Ball. Og jeg fangte den. Brugte den eneste ultra op, jeg havde, men jeg gider bare ikke, at hvis den flyver væk, eller et eller andet går amok, og... Det kunne være fucking konge, hvis du bruger en ultra ball, så skider den ikke fanges. Var der en lille hund noget hernede? Nej. Der er en pokeball derovre, men den kan vi ikke komme ind til. Nope. Det er en anden vej. Den der trap, der kan vi heller ikke komme ind til. Den er middel, nice. Respekt. Nice. En Grimer. Jeg vidste, at jeg skulle have købt Repels af en sag. Hvorfor gjorde det så ikke? Jeg glemte det. Nå, jeg skal lige op til den. Lad nu være. Prøv lige at trykke på den Mewtwo-statue igen, så kan du nemlig bruge den dør oppe i toppen. Ja. Trap oppe i toppen, ja. Nice, det er hvad vi skal bruge den så. Det er også det, jeg tænker. Kan jeg bare lige væk fra den her åndssvage skammel Growlithe. I hvert fald der er op til, så ja. Det er en mærkelig puzzle, jeg synes. Så skal man åbne, så skal man lukke den, så skal man åbne, så skal Det er jo for at komme rundt og tage det hele. Du kan sikkert godt nøjes med at bare trykke på dem på i banens detalje, så gå direkte videre nu. Det er rigtigt. Du kan se, der vi kommer op her, hvis vi bare slukker det med det samme, man skal sige. Så vil vi bare komme direkte op til. Jamen selvfølgelig, Gå nu væk, åndssvage Grimer. Jeg venter på dig. Jeg er på trappen, så jeg skal lege en Mewtwo. Selvfølgelig er der Mewtwo til. Gå nu væk, Grimer. Og en Pokeball. Helt henne. Jeg hedder Grimer. En Iron, nice. Så prøver jeg at trykke på Mewtwo statuen igen. Der er kraftigt mange Pokémon her, altså det var godt nok irriterende at se på. Jeg ved bare en koffing. Koffing. Hey, ja. Tryk på, du tryk på YouTube station om igen, så går helt andet for enden. Så kan du ikke komme ind for enden, så. Nej, jeg kommer ned nu. Ja, men der er en pokeball helt for enden, det giver iron, så. Ja. Skal lige væk fra den mok her, så jeg gør det. Jeg mødte lige en Growlithe, så. Okay. Den skriger, så bliver min like up bange, og... Nå. Yeah. Skal lige hen og det der sink, eller nu var du slet bare lukket herovre. Ja, sink.
Så er der Iron, Mindy Iron. Åh, kamp, gå nu væk. Sådan der, my name is eller andet fis. Det er fint nok. Det er lige meget, det er lige meget. Det er fuldstændig meget, den magte meget. Imod en Gligar, det er ikke en god kamp. Eller Kassam. Sonic Boom. Boom, bitch. No, jeg vil slå min eller kan samme ihjel. No. Du siger, han har en Magnemite? Ja. Nice. Og så er det næste, det er en, se, en Magneton. Oh. Oh no, har han to eller tre, eller hvor mange har han? Ja, tre i alt. Nice. Se, items. Super potions. Der er sådan, altså, kan sige, hele min alt kan samle lidt. Den er lige blevet hårdt sort, jo. Lol. Og Parasaur Psybeam, om var det ikke godt med, så nu bruger jeg bare Psychic, så nu bruger den Spark også, no, og Paralyze, Psychic, og Red Wave Effective, nej, men det var næsten, slog den næsten ihjel, så. Er det stadig Magneton, du står og hygger med? Ja. Nice. Kunne ikke have lidt så døde den? Mhm. Kunne ikke have lidt, det er ingen vil, yeah. Altså, jeg ved ikke hvad, det var lige meget, så er jeg en Voltorb til sidst. Det kan jeg se. Psychic. Rollout, no, det kommer til at gå undfigt, det bliver jeg ved med at gøre, på mener 6 omgange, sådan noget, one hit KO. Nevermind. Ja, yeah, one hit KO ud, måske dem alle sammen. Ja, okay. Overwhelming, no shit here. Det var bare, da du snart du sagde, at han brugte elektrisk, så tog jeg bare min Charizard frem, jo. Mm. Slås, du med her, hvad der sker, hvis vi kan gå. Du kan se, I der takker nede på skærmen. Nå, ja. Ja, jeg gider, at skal vi gå ind i dem. Ja, jeg tjekker lige den trap der, for jeg, så vidt jeg husker, var der en trap, der gik ned i et andet rum derinde, som vi ikke kom ind til ellers. Ja. Hvor ja. Der var et eller andet fisk i, så. Jeg prøver lige at gå ned ind, så ja, det er her, hvor vi får Pokeballen, så vi skal bag igen. HP op. Og så ved jeg, så er det Radicate. Åh, kommer så Gligar. Go Gligar, I chose you. Can it escape? No way. Haha, er den Gligar, kan den ikke finde ud af at escape eller hvad? Så bruger jeg bare Steel Wing. Nu må det ikke lige escape. Jeg burde bare flyve væk, jo. Bare Radicate af, jo. Det kan jeg. Aerial Ace, Quick Attack, no. Det er derfor, jeg har min Eevee frem det meste af tiden. Jeg har ikke min Flareon på mere. Det er et flop, jeg bruger den ikke mere. Nej, det vil jeg godt tro, det er et flop. Level 33 Gligar nu. Awesome. Du skulle have haft en Vulpix i stedet for. Nej, jeg har fucking mig en Growlite nu. Ja, ja, men det bliver godt, men. Jeg skal bare lige ud og se, hvad Nature'en den gør bagefter. Nå, nu flygt pokker, tak. Er du på at hoppe ned, eller hvad? Nej, jeg venter bare på dig. Har vi ikke været her før? Så røg vi tilbage igen. Nej, det var over på den anden side herovre. Ja, til højre for os, der hvor vi stod nu, er vi lige var nede lige før at kigge. Så det var åbenbart bare en fald, eller måske kalde det. Jeg tror, vi skulle tage den anden, for at se, hvad er der? Den anden hvad? Den anden er... Ja. Den anden trappe op? Nej, den anden side, altså om på den anden side, det der fald, der den modsatte side, der var to. Men for at ikke blive en blanket sådan noget, så kolder jeg lige her, så vender vi tilbage, når vi har fundet ud af det hele sådan noget. Nej, jeg har lige fundet en max potion. Nice. Hvad siger så du? Er vi kommet ud af nede af, ja, det der nedbrændte hus der, og fundet nøglen og så videre, så vi fik selvfølgelig ikke lige det hele at se, men det ville være lidt kedeligt at se også sådan rundt derinde og fail og alt muligt. Det tog os lidt tid, men vi fandt ud af det, så ja. Det var det for den episode her. Næste gang tager vi på Cinnabar Islands gym og endnu en rival kamp. Men når det sker, så er Pokémon formentlig level 60 cirka. Som ikke andet, vi ses snart igen.